Hej, velkommen til Peter Hjalpes juleshow. De næste 24 dage skal vi bare julehygge og invitere en hel masse spillere herind fra Brøndby. Og lave pynt til træet, fordi det er rimelig bart lige nu. Og i dag er den første advent, så det betyder, at vi skal høre noget juletrolleri. Så skal vi se et trick, du har forberedt. Ja. Det kan jeg love jer for, at vi skal. Og Peter Hjalte, I er jo et godt makkerpar, ikke? Jo. Det synes jeg i hvert fald. Så vi skal faktisk prøve at lave en lille tryllekunst. Ja, skal du hypnotisere os? Jeg lover ingen hypnose. Okay. Men det bliver sjovt. Er du klar? Ja. Stop. Her? Ja. Okay. Interessant. Du kunne have stoppet tidligere. Ja. Men nu stoppede du her. Ja. Okay. Hvad hedder det, Pete? Vil du lukke øjnene? Fordi så får du lov til at se kortet. Og kameraet herovre får også lige lov til at se kortet. Okay? Ja. Nu, jeg lægger den bare lige her for nu. Mens jeg blander, så vil jeg gerne bede dig om at tænke på et tal mellem 1 og 52. Har du besluttet dig for noget? Ja. 49. 49. Nu holder jeg jo kortene. Det kan jo være, at der var en mulighed for, at jeg lige lavede noget fikumdik. Eller et eller andet snyd, fuske fisk. Ikke også, Pete? Og derudover så 49 er også et rigtig svært tal. Skal jeg lave om? Hvis du vil. Okay. Jeg siger 17. 17 er et rigtig godt tal, Pete. 17 er et virkelig godt tal. Hvad? 17? Så skal man jo ikke tage 17. Ej, du gør mit arbejde nemt, Pete. Det gør du. Det bliver rigtig nemt. Jeg ligger korten her. Du får lov til at bestemme. Du kan tage 17, du kan tage 20, 22, 47. Hvad? Det er fuldstændig op til dig. Jeg laver bare fis. Okay, nu. Jeg tager 18. 18? Ja. Det er et godt tal, det der. Det er også et godt tal. Ja, det er det altså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Korrekt? Mhm. Gør vi sådan her. Du var lidt kort til at starte med. Ja. Hvad var det for en kort? Hjerte 8. Hjerte 8. Og du sagde 18. Er det ikke undsvæt? Det er altså et godt makkerpar. Det er altså et virkelig godt makkerpar. Jeg skal også have en high five herovre. Ikke lade hende. Nej. Stærk. Flot. Hvordan kan det lade sig gøre? Du kan jo ikke. Hvor mange gange Frederik Holst kan ramme overliggeren? Og så er der en, hvad jeg skal sige. Det var virkelig vildt. Alle reklameskilder skulle der bare gå imod. Yes, så er det. Det var flot. Juleshow, ja. Indkast. Oj, nu skal han ramme de sidste to. Ja, ja, vi er med. Tak for det. Nej. Kom igen, hold stil. 0-0. 0-0. Julehjertes, tror jeg, jeg har fået den forkerte, hvis det er det, I forventer til mig. Det er ikke der, jeg har min stærke side. Jeg tror, jeg kan lave en rigtig fin guirlande. Det kan vi jo. Skal vi prøve at se, hvor langt guirlande vi kan nå at lave? Mm. Mm-hmm. Okay, hvor langt tror I, vi kan lave en, der over en meter? Ja. Kan vi det, tre mand? Ja, ellers kan man jo fra hver person lave flere. Okay, så vi laver en konkurrence mod hinanden, eller hvad? Ja. Okay. Hvem der laver den? Kan du ikke finde det? Hvem der laver den? Det tror jeg godt, du kan, Pete. Jeg skal nok hjælpe dig. Nej, det er jo kommet. Det er jo en anden. Det er jo en lille sølv. Så nemt det er for. Men du fik det heller ikke rigtigt. Nej. Ej, det var faktisk ret i det. Der burde faktisk ikke være noget point okay, til nogen, især fordi han er ved. Det gjorde han lige også. 35 stykker. Blev du til? Han kunne godt have fortsat. Så nu ser vi, at jeg har ramt rigtigt. Skov, han lige ude på banen. Skov, han lige ude på banen. Ved hvad, det skal jeg nok fortælle. Jeg går og tjekker, når vi er færdige her. Så går lige over og kigger og ser, om han er. Og så kan han står og jonglerer endnu, kan du se. Altså, han kunne stå sådan der 4 timer lige indtil. Og vi har besøg af Johan Larsen. Så vi skal bare sidde og pynte det der træ op, som vi har prøvet på. Ikke klippe det pynte? Eller er det bare mine ører? Klippe julepynt. Er du så fast? Ja, jeg klippe julepynt og ikke klippe træet. Hvor stopper du? Okay. Okay, han gør det på en
Nej, det bliver sgu... Tak. Tak. Ja. Vi kører... Jeg kommer her. Tak. Ja, jeg kommer. Ja, den sidste, den bliver meget, meget svær nu. Det blev til 1, 2, 3, 4, 5, 6 bolde i favnen. Jeg håber, at det gættede rigtigt op i studiet, drenge. Så imponerende, da. Så... Det var ikke 4, det var ikke 5, det var 6. Ja. Så var vi tæt på. Det var vi. Så nu står den 1-1 i samlet skruer. Vi tager den her. I tager den, Larsen, så tager vi den her. Yes. Se, nu, jeg har prøvet det her et par gange, ja. Så jeg fortæller lige, hvad der skal ske. Vi finder et kort herinde, Larsen. Ja. Et kort, som vi tænker, det er vores kort. Ja. Men faktisk, jeg har prøvet det her en par gange, så jeg har en ret god idé om, hvad vi skal gå med her. Stoler på dig. Ja, du stoler på mig? Ja. Okay, godt. Den tager jeg ud, lægger den der. Drengene, I skal gøre det samme. Find et kort, som skal være jeres kort. Hold det hemmeligt og læg det her. Vi kigger ind. Er det der? Har I valgt det? Ja. Jeg lægger bare resten af kortet derovre. Way! Okay, kæmpe tryl. Okay, se, nu tager vi vores kort, og så lægger vi det ind i bunken herovre. Okay, så tager I jeres kort og lægger det ind i vores bunke. Så laver vi lige den, du også lavede. Så sig stop. Stop. Perfekt. Og Hjalte, nu må du også gerne blande de der kort, så jeg ikke kan se, hvorhen du har lagt det. Så blander jeg også dem her, så I heller ikke kan se, hvor vi har lagt vores kort ind. Se, nu er der et kort i hver af de her bunker, som ikke var der før, fordi vi ligesom har byttet plads på dem, ikke? Og hvis vi går ind i det her kortspil nu, og kigger efter et kort, som vi tænker, kunne det ikke måske godt være? Det tænker jeg. Det tænker du? Ja. Det tænker jeg også. Så det her, det er det kort, jeg tror, I har valgt. Men som sagt, drenge, jeg har også prøvet det her før. I har ikke prøvet det her trick før, har I det? Nej. Nej, men så selvom I ikke har prøvet det før, så skal I gå i det her kortspil, og så tage det kort ud, som I tror, jeg har valgt. Igen, I holder det bare hemmeligt og lægger det der. Hvilket er det, går vi med? Jeg tror nok. Det der. Hvis vi starter med jeres kort, det kort, I valgte til at starte med. Hvad var det for en? Kan du... det var en... Sparejord, tror jeg. Nej, det var en klør. Klør? Sparej... Klør. Klør. Nej, det var der. Hvad var det? Knægt? Det var ikke klør? Nej, det er en klør. Det var en klør? Ja. Okay, jeg gjorde det. Det tænkte jeg nok. Så jeg har også taget det klør knægt ud. Men faktisk, så kan man sige, jeg har også prøvet det her før. I har ikke prøvet det før. Men det kort, vi valgte til at starte med, det var klør 8. Nej, det er altså vanvittigt, drengene. Vi kunne jo have taget. On top. Det klarede vi. Og jeg kan sige det her med julehjerter. Det begyndte vi at lave, da Kevin Mensa var her i den første afsnit. Ja. Så det har været et projekt de næste 9 dage. De næste 9 dage? Så det var, der var mange dage med julehjerter. Ja. Nej, så har vi lavet galander og alt muligt. Ja, og jeg skal det med at samarbejde med Lasse Vind. Så når man er her, så bliver man altid lidt til, når man flyver ned. Er det rigtigt? Nej, det takker jeg altså ikke nej til. Det er også mørk her. Eller brun kære. Perfekt. Helt perfekt. Hvor lang tid tager det ham at komme fra den ene ende af banen til den anden ende af banen og lægge bolden i spanden? Og hvis han taber bolden, så starter han forfra, men tiden går stadig. Ja, eller hvis han ikke får bolden i, så skal han også starte forfra. Skal han også starte forfra, så ja. Han bliver ved med det. Ja. Så vi kan... Okay. Og undskyld, jeg siger det her. Jeg håber ikke, at jeg tager mig. Men det kan måske godt gå hen og tage 2 timer. Det bliver holdt glad for at høre. Så... Kom nu, hold. Det kan du godt gøre på 40 sekunder. Hvad sagde I? 96 sekunder? Ja. Okay. Ja, det ender da godt nok med, at det tager at holde godt og vel halvandet minut. Men hvis han misser den der, så har jeg tabt i hvert fald. Så meget kan jeg sige. Nej! Det er løgn, mand! Så... Det er anden gang, du lader mig hænge. Ja. Og så lader du mig knippe mig selv i fingeren.
Det er ikke meget, han hjælper mig der, Holst. Det bliver jeg nødt til at sige. Okay. Jeg er helt forpustet, gutter. Tak. Hvad siger tiden? Nå nok. Vi kommer op på 2 minutter og 15 sekunder. Og en forpustet Frederik Holst. Så det var godt nok. Hvem er spillerne, der skal lave mest? Jeg synes heldigvis, vi kommer godt rundt. Vi får skældt dem alle sammen rigtig godt. Og har jeg også skældt James Martin Gobbelbøve? Ja. Det er jo vores hobby. Nej, jeg ved ikke, om det er vores hobby ligefrem at skælde Jens Martin ud. Nej, det synes jeg ikke. Nej. Det er jo sådan, at egentlig så forsøger vi bare at fortælle dem, hvad vi synes, at de skal gøre. Ikke? Sådan, at vi kan blive bedre alle sammen til at spille, og så kan vi forhåbentlig blive endnu dygtigere til at vinde nogle kampe sammen. Det er jo det, det drejer sig om. Men nogle gange, hvis der er nogen, der er sådan... Jeg skal ud gården. Der ligger en bold klar på baglinjen, og vi skal nu se, hvor tæt du kan komme på midterlinjen med et spark. Eneste krav er, at du forbliver bag baglinjen. Lad os se på det. Du må da vide, hvor langt du er bane. Ja, det ved jeg godt, hvor langt den er. Der må du altså lige hjælpe os. Skal jeg hjælpe jer lidt? Ja, okay. Hvor langt er en bane? Den er 105 meter lang. 105 meter, okay. Og hvad er den? Det er... Måske skal vi lige starte med 155, er det? Nej. Det er 52 cm. Ja, lige præcis, ikke? 52 cm. Hvad svarede du? Jeg svarede 1 meter. Og hvad svarede I? 16 meter. Okay. Jamen, drenge, det blev 9 meter lige ud. Så jeg håber, I gætter rigtigt. Ja, så er det dig. Er det? Ja. Nej, jeg har ikke jo 16. Fra 16 til 9, hvor meget er der? Ja, der er der 7. Der er 7. Nå ja, så er det også. Ja, det var jeg, der havde ret. Vi er gode. Vi bliver gode til det her. Ja, det må jeg nok sige. Altså, jeg er holdt ude på banen lige nu. What do you think? It's quite good, huh? Yeah. It is. Do you think you look like Harry Potter? A little bit. There was some guys asking me, is it a Harry Potter sign or Mercedes-Benz or the peace sign because of the stripes here. Yeah, it's a little bit like Harry Potter, but I can live with it. Yeah. Du får nemlig muligheden for at vinde 200 kroner. Ja, den er lidt krøllet, og den bliver endnu mere krøllet, for nu krøller vi den sammen i en lille kugle her. Jamen, det deler vi ikke. Jo, hvis du vinder, så må du dele med alle. Så bliver jeg småpapere, der bare er. Pete, du får den her lille kugle. Tag den ned under bordet. Beslut dig for, om du vil have den i din højre eller i din venstre hånd. Det skal jeg ikke, hvad jeg kunne. Men jeg tror, det er det. Og når du har gjort det, så kommer du frem med begge hænder sådan her. Er du højre hånder, egentlig? Ja. Ja? Nu har jeg godt nok en god gammel hænder herude. Og du krydser hænderne også. Kan jeg få dig til at tage dem ud sådan her? Perfekt. Nu, jeg spurgte dig, om du var højrehåndet, ikke? Ja. Og så sagde du ja, og så havde du tid til at nå at skifte hånd. Og det tror jeg, du gjorde, fordi du tænkte, at hvis du sagde ja til, du var højrehåndet, så ville jeg tro, at du tænkte, at jeg ville tænke, at du ville putte den i din højre hånd. Og derfor har du puttet den i din venstre hånd. Har jeg ret? Okay. Det var et forsøg. Lige om lidt, så spiller vi om tørnet til sur. Okay. Det bliver sjovt. Jeg er helt enig. Er vi klar? Ja. Op med hænderne. Okay. Okay. Det oplagte her ville være at bytte over til en af dine hænder, nu tænker jeg. Og det tror jeg, at det blik, du giver mig der, Pete, det betyder, at det har jeg ret i. Så du må gerne vise, at du ikke har nogen penge siddet i dine hænder. Ja, okay. Nu laver vi så et lille spil med dig, Hjalte. Jeg kommer til at spørge dig, om pengesedlen er her. Så siger du bare ja eller nej. Du bestemmer selv. Du behøver ikke tale sandt. Du må gerne lyve. Og så spørger jeg herover, og så må du også gerne tale sandt. Du må også gerne lyve. Du behøver ikke være konsekvent med det, du vælger. Okay? Så jeg starter med at spørge dig, er pengesedlen herover? Nej. Er pengesedlen herover? Nej. Det var 2 nejer. Så er der jo en af dem, der må være sandheden, og der er en af dem, der må være løgnen. Og jeg tror, at du talte sandt, og så løg du. Det vil sige, at det er en tom hånd, og pengesedlen ligger herover. Okay. Jeg forsøger jo rigtig meget at være målmand
på skolen. Ja. På min skole. Jeg har bare et problem, som jeg garanteret også tror, de fleste målmænd har haft. Man står der helt klar, ikke? Ja. Så kommer bolden flyvende på fuld kraft. Og så tænker man, shit, nu skal jeg, undvige den bold. Fordi man ikke gider at drøne ind i hovedet. Hvordan bringer man sig ind med den frygt? Jamen det er, at hvis du tænker, at jeg har det sådan, hvis jeg får den i hovedet, men jeg redder bolden, så er jeg glad. Men hvis der går mål ind, så er jeg jo ikke glad, for så scorer det jo. Så det er det at vende det om og sige, jamen, ej, men det er jo godt, bare... at det gør ondt, men til gengæld har du røget bolden. Det er så godt, når man sidder der. Perfekt. Det var bedre. Nu kommer bolden. Er når du sparer, der er. Ja, men altså. Lidt lige ud, ja. Lidt lige, han er... Ja, lidt, vind, lidt, vind, lidt mod højre. Ja, lidt mod højre. Perfekt. Ja, vi er tæt på. Lige ud. Lige frem. Mere frem. Og så stop. Lidt mere frem. Og så tænker og så jeg, nej, ikke noget nu. Så tænker jeg at tage bolden op i hænderne. Godt gået nok. Det tog 4 minutter og 11 sekunder. Så fik vi et ud på et. I var i hvert fald tæt på. Det står 5-1. 5 til os. Tøller. 1 til... Ja. Så spiller aldrig op. Så er I jo dygtige. Vi har jo fundet ud af, at de ikke er så skarpe dem. Der. Så, okay. Så i starten der fik vi heller ikke rigtigt. Det gør vi heller ikke rigtigt. Og det er i anledning af, at vores nye gæst simpelthen bare sidder tilbage i lænestolen med strik. Og strikket de her trøjer, og det er Michael Ure. Velkommen til. Mange tak. Mange tak. Godt at se jer. Godt. Ah, det kan godt være, at jeg lige var i shoppen og hente dem. Vi har jo Mads. Det var godt. Jeg tænkte, at jeg hellere måtte tage tre med, jo, så vi lige kunne få en hver. Selvom de er lidt store. I kan, det er så, I kan vokse i dem. I mit væv. Ja, okay. Den skulle måske lige... Så ved jeg, at jeg kan simpelthen lære dig, hvad vi kan lege gennem dig. Det er ikke en dum idé, jo. Du har spillet i FC Nordsjælland. Ja. Hvordan er det så at spille imod dem, når man kan se sine gamle holdkammerater? Ja, det er lidt sjovt. Savner du med os? Jo, lidt. Men der er mange af dem, som jeg har spillet med, de har også skiftet klub, så der er faktisk ikke så mange tilbage, som jeg har spillet med. Men, men jo, det er helt sikkert sjovt at møde nogen man kender. Kommer du så til at glemme, du ikke er på hold med dem, og så begynder jeg bare at stoppe op og snakke med dem? Ej, det håber jeg ikke, jeg gør under kampen i hvert fald. Det vil ikke være så godt, men efter kamp og før kamp, der kan man godt lige have en lille snak med dem. Det her er nummer 20, som ikke bliver til en skid. Nummer 20, der ikke bliver til en skid. De andre smider jo bare væk, så de bliver jo til noget. Ja, så bliver så papir og skrester på gulvet. Så kører vi på det sidste. Lad os se, om vi har held med os. Ej, for det... Han må godt... Nej, hvor er det vildt, det her. Og der rammer den. Der rammer slet ikke noget. Nej, der er ikke ris i den der. Øv, gutter. Jeg havde ellers en god fornemmelse. Men det har været en fornøjelse med udfordringer. Jeg håber, I får en rigtig god jul, og vi ses på et andet tidspunkt. Hej herfra. Så... Han ramte ikke. det er måske lidt pinligt for ham, men... så nu... Vi har 1 2-point, og vi har 6-point. Har I nogensinde tænkt på, hvor fedt det kunne være, hvis man kunne rejse i tiden? Nej. Ja. Du har tænkt på det? Ja. Du har ikke tænkt på det? Jeg har tænkt på det. Jeg har tænkt på det, men man kunne få os til at rejse tilbage i tiden. Det kunne være fedt, hvis man kunne, ikke? Eller frem, 2 dage frem til jul. Ja. Man kan jo ikke vente mere. Nej, men man kan desværre heller ikke rigtig rejse i tiden. Eller kan man? Hvis vi nu prøver at gøre sådan her, prøv at holde godt øje. Jeg ved ikke, om kameraet kan se det, men måske I kan se, hvad der sker, hvis jeg gør sådan her. Hvad skete der så? Vi gik 3 minutter tilbage i tiden. Ja. Og for 3 minutter siden,
Der lå alle de her kort den samme vej. Nej! 12! Alle sammen. Og ikke nok med det, jeg havde faktisk halvdelen af kortene spredt ud i den ene hånd, og halvdelen af kortene spredt ud i den anden hånd, og du holdt et kort mellem dine fingre og tænkte, hvorfor skal jeg huske det her? Hvad var det for en kort, du tog for 3 minutter siden? Og jeg sov også sådan her for 3 minutter. Hvad var det for net? Hvad var det? Jeg kan godt huske. Kan du godt huske det? Jeg tror... Var der ruder 3? Ja. Jeg går ud fra Vaxio. Så vent nu. Ruder 3 var det. Okay. Er du klar? Ja. Ja. Hvad? Det var jo... Det var jo en spørg 7. Det var en spørg 7 før? Ja. Jeg siger, at du bliver... Hvor langt er du kommet? Jo tak. Det går ganske dejligt. Hvem kommer der? Hvem kommer der? Hej, drenge. Hej. Hej. Kan I huske mig? Mm. Det er længe siden. Må jeg være med? Ja. Hej, hej. Hej. Hvor er det, Hjalte? Hold kæft, jeg ser godt ud. Hvad er det for noget tøj, jeg har fået der, hva'? Kan jeg komme helt herned? Mm. Der er langt ned. Hvad er I gang i? Jeg sidder og laver julepønt. Julepønt. Hvordan gør man det? Lige nu lavede vi en konkurrence om, hvem der kunne lave den hurtigste musetræk. Den hurtigste? Ja. Og det går stærkt, det der. Det kan jeg se. Hvad har I lavet her de sidste par dage? Sidder bare juleklistret. Har I det godt? Ja, hvad med dig? Jeg har det også godt. Jeg har det også godt. Der er lidt koldt herhjemme, synes jeg. Ja. Jeg er lige kommet ind med flyveren. Hvor har du været? Jeg bor ikke i Danmark, jeg bor nede i Spanien. Nå. Så, men jeg vil gerne se jer, så derfor kommer jeg hjem. Tak. Det er godt koldt her i Danmark. Ja, det er rigtig koldt. Jeg har faktisk også taget en lille julegave med. Nu hørte jeg jo, at det var et juleshow. Mm. Så tænkte jeg, så skal I også have en julegave med mig. Tak. Nu har I jo Brøndby, tror jeg, det ved jeg. Mm. Det er jo min klub. Det er jo min klub. Det er den, der betyder meget for mig. Men jeg har også en anden klub. Jeg spillede også over i England engang. Yes. Der tror jeg noget mere over mig. Ja, lige præcis. Vi har drillet hinanden, for jeg er Liverpool-fan, ja. Og hvem er det, du er? Hvem er det, du er under med? Fint. Ja. Hvem er det? Det har været så dejligt alt, det der er sket igennem, som vi jo lige har set. Så mig og alle, vi vil ønske jer god jul og blot nytår. Og ses på stadion, Brøndby IF. Parenthes, husk at have FCK.